fuldstændig kaos af poter og pels der. Den kommer over kanten der. Se, den kommer ud. Jeg skulle lige have de andre ind igen. Du er nødt til at sætte en plade for her også, du er. Det har jeg også tænkt på. Fordi så kunne hun også stå her og kigge. Ikke? Der kom, det får du ikke noget af det her, du gør ikke? Nej. Ham den lille valiant flødeben, han blev jo prøvet at komme over det der med tilbage. Han var den første, der kom over før. Var det? Ja. Det var svensk. Den har man godt synes, at slippe, for du kan ikke. Sådan skal man sove om natten, og man går i seng til man står op, så man bare sover godt og sundt og får længe. Gode CD'er, vel? Mesterpianist og Albert Lækkerts, der tidligere havde CD med Chopin. Den har vi også haft som gode CD. Ej, det var dog for meget. Kan du så? Nej. Det er valgbelej. Ej, det var det Okay. altså. Jeg synes simpelthen, det var for meget. Okay. Så. Her, se her. Er du enig, lady? Der er en lille, der prøver at lave det over. Jeg skal prøve at tage op enkeltvis. Der bliver ikke så meget lys her, vel? Du kan selvfølgelig gøre det, så kan vi se, hvordan det virker. Du har hovedet med os. Jamen, er det ikke hovedet, Ton? Når du filmer? Mhm. Nå. Yes, flødeben. Nu er du filmet med flødeben. Ned ad ryggen. Nå, undskyld. Yes. Du måske ikke fange. Jo, næste forbryderfoto. Kommer Vincent. Det er en lille mafia-hund. Hop over hovedet. Og vi tager lige ryggen. Yes, Vincent er taget. Pigen. Vicky. Kigge. Hej, Vicky. Så er Vicky ned langs ryggen. Yes. Så er det... det Woogie.